var mere hen på stærken, at det kom sådan nøjagtigt ind i døren. Vi var ikke klar over, hvor vi havde en åben på, at komme ind på bagsiden af døren, så kunne vi kigge ind i det mål med, men det var ikke fortsat. Den kunne ikke lave det der stående. Der var bare et spejl på selve skolen. Det var nemt. Det var, kom direkte ind i døren. Og kom ned lige nøjagtigt, hvor vi kiggede. Altså billeder, de er gode, ikke? Men film er bedre. Når nu engang I er døde og borte, ikke? Så vil de unge mennesker sige, 89, 88, 89. der var en sgu den gamle fjolstue. Så gik vi over til... Altså, ja. Sig noget, Karl Smart. Tak for sidst. Jeg selv tak for øvrigt. Du skal være velkommen igen. Så må vi have noget sprut også. Jeg tror ikke, Ja, jeg tager nogle dage, så vi kan få spillet noget golf. Det tætteste på, jeg har været, kan det ikke stå af den, jeg ved. Film er godt. Ja, tak for det, Mogens. På pænt alder, der lærte jeg så til at kodeskive. De lå der er ikke nogen, der vil røre med en lille tang. Men for fanden, hvad bliver jeg god til at læse skive. Ja. Jo, der er mange intoer, ikke? Kig i kameraet. Nej. Jo. Hold nu op. Også i dag, Marker, når vi steder med sådan en hovedskive i, så siger vi, at vi skal ikke lave nogen